Der er sådan en lille holder, hvor du kan sætte den på, og så kan du... Men jeg er på løbebåndet, som I kan se her. Der er også alt muligt andet. Så ser man maveomfang og sådan noget. Så ja. Okay. Vi løber. Okay, nu skal jeg lige holde kameraet. Skal de se? Nej, kameraet er sådan der. Altså, den er lige her. Men ja, vi er enten på løbebåndet, og vi løber bare derudad. Jeg kan klart anbefale jer at se min Slimeman-video, fordi ham har jeg nemlig været til koncert med. Det er lidt for kedeligt bare at løbe. Okay, jeg tager den der. Men ja, vi går lige herhen. Så er vi sådan set nået til den her. Bliv der. Halløj. Ja, men vi træner simpelthen. Okay. Det er lidt hårdt. Jeg har trænet sådan cirka, altså i dag har jeg sådan cirka trænet i 4 timer. Der er sådan en ben